Ja, så står vi her med matchvinder, man of the match, Peter Nørgaard. Hvad går der gennem kroppen på dig, da du scorer det her afgørende 3-2-mål? Det var lækkert. Godt indlæg for Per, og mit første seniormål i 100 år, så det var sgu lækkert. Der har på snakket lidt om på tilskuerpladsen, nu rammer den lidt skævt, så det er derfor den går ind. Er det korrekt? Jeg siger, at som jeg sagde før, jeg ikke scorede så mange mål, så det var sådan lidt med at lukke øjnene, og så håbe på det bedste. Så lidt skævt måske, men den gik ind, og det var sgu dejligt. Hvordan ser du fremtiden for Herstedøsters første seniorhold? Er de parat til at rykke op måske i næste sæson allerede? Det kunne jo være fedt og spændende, men jeg vil sgu heller ikke have noget mod lige en sæson til i C2, fordi at, det er trods alt rimelig nyt stadigvæk med som træner, og vi skal lige have gang i holdet. Men lad os tage det med, hvis vi rykker. Hvad er det specielt, du ser som styrkerne på første hold i Herstedøster? Jeg har en fantastisk midterforsvar i Martin J. Og så en stærk mand på midten i Ekelund, og det er sgu lækkert. Ej, vi har et rigtig stærkt sammenhold på holdet, hele holdet. Vi bliver ved med at kæmpe for det. Du nævner ham der Ekelund på midtbanen. Hvad er det, der er så specielt og eminent med ham? Jamen, altså, man kan jo snakke til ham hele tiden, og han hører ikke efter. Det har jeg sgu aldrig prøvet før. Altså, han løber i sin egen lille verden. Så det er sgu ikke prøvet. Der har været snakket lidt om, at du skal tilbage på tredje holdet her næste weekend. Hvad har du kommentar til det? Jamen altså, jeg synes jo stadigvæk, at jeg er tredje holdspiller, og så har jeg fået chancen på førsteholdet her nu, og det var jeg glad for, men jeg synes stadigvæk, at jeg hører til på tredje hold. Det er der, jeg har mine gode venner. Der kom rygter lidt om, at du er kommet i blåt træningstøj. Kan det være korrekt? Det er rigtigt. Jeg har formået at lave en lille aftale med Allan, om at det var min tid med noget blåt tøj. Under bordet? En lille smule under bordet. Okay. Så er jeg heller ikke mere at sige. Det tror jeg ikke, vi skal nærmere ind på. Tak skal du have, Peter Nørgaard.